Der er kommet et nyt redskab, som er perfekt, når du har brug for at skære frugt og grøntsager i skiver på en hurtig og sikker måde. Alligator Slicer er en svensk opfindelse, der er lige så enkel, som den er genial. Med et eneste tryk får du en perfekt skivet frugt eller grøntsag, og du får samme fremragende resultat hver gang. Alligator Slicers enestående konstruktion betyder, at knivene med blot et enkelt tryk kan skære sig gennem overfladen på tomater, som ellers er så svære at skære. Alligator Slicer er et perfekt hjælpemiddel til dig, som har svært ved at bruge en almindelig kniv. At gøre sliceren ren er lige så nemt, som det er at bruge den. Bare skyl delene under vandhanen eller kom dem i opvaskemaskinen. Nu behøver du ikke længere føle dig begrænset i din madlavning, når det gælder retter med store mængder, der skal skæres ud. Alligator Slicer er både nem, hurtig og sikker, uanset hvilke grøntsager du skal skære. Med et enkelt greb skiver du både kartofler og løg til kartoffelgratingen uden anstrengelse eller tårer. Alligator Slicers gennemtænkte og robuste konstruktion betyder, at den nemt skærer sig igennem selv hårde rodfrugter. Hvis du har problemer med at bruge en almindelig kniv, vil du nu lynhurtigt kunne skære rodfrugter ud. På trods af sin avancerede konstruktion er den nem at gøre ren. Bare skyl delene under vandhanen eller kom dem i opvaskemaskinen. Det enkle princip i Alligator Slicer giver perfekte resultater og gør den til et fantastisk hjælpemiddel, når du bager. Hurtigt og sikkert får du perfekt skivede frugter til dekoration af tærter og andre desserter. Denne svenske opfindelse vil blive din ven i køkkenet i mange år fremover. Den smarte konstruktion bevirker, at knivene aldrig kommer i kontakt med de øvrige dele i sliceren, og det minimerer slidet. Alligator Slicers enestående konstruktion betyder, at selv hvis du har svært ved at bruge en almindelig kniv, kan du nu alligevel skære perfekte skiver hver eneste gang. Trods krævende opgaver er Alligator Slicer meget nem at gøre ren. Bare skyl delene under vandhanen eller kom dem i opvaskemaskinen. Er du træt af, at det svier i øjnene, når du hakker løg? Er der visse retter, du undgår på grund af alle de grøntsager, der skal hakkes? Vil du gerne være hurtigere til at lave mad? Så er Alligator det perfekte redskab til dig. Alligator er en svensk opfindelse, som betyder, at du kan skære hurtigt og præcist, og det vil gøre din madlavning meget nemmere. Glem alt om svin i øjne og snittede fingre og bliv hurtigere end en professionel kok. Med et enkelt tryk får du et fint hakket løg. Det kan faktisk ikke være nemmere. Med sit patenterede system er Alligator ikke bare en løgskærer. Den passer lige så godt til andre grøntsager og til frugt. Se bare, hvor nemt du laver kartoffelstave til f.eks. Janssons fristelse eller kartoffelgrating. Eller kartoffeltern til din biksemad. Grøntsagsstænger til dip, tzatziki og wok. Eller hvorfor ikke en frugtsalat? Alligator har en genial konstruktion med meget få dele, og derfor er den både nem at bruge og at gøre ren. Kom bare delene i opvaskemaskinen eller skyl dem under vandhanen. Alligator er også et glimrende hjælpemiddel, hvis du har svært ved at bruge en almindelig kniv. Med Alligator kan du tilbringe mere tid ved spisebordet end ved køkkenbordet. Alligator fås desuden med en smart beholder, som opsamler det, du har skåret ud, så du undgår, at det bliver spredt. Nu har Alligator fået tilbehøret Alligator Chipper Attachment, som er nemt at sætte på din nuværende alligatorbasis og som passer til din beholder. Læg for eksempel en halv tomat med kødsiden opad og tryk sammen. Du kan blive ved med at komme grøntsager i, indtil den gennemsigtige beholder er fyldt. På den måde bliver en lækker salat færdig på et øjeblik. Alligator Chipper Attachment er fantastisk til at lave pomfrits eller ovnbagte grøntsager.
Med Alligator tilbereder du hurtigt og sikkert hele dit måltid. Du laver nemt en suppe, en gryderet eller en gratin. Og aldrig før har det været så hurtigt at lave en frugtsalat. Alligator. Din bedste ven i køkkenet. Nu har Alligator fået familieforøgelse. Mini Alligator, som tilbyder den sikreste måde at finhakke mindre grøntsager på. Og vi tager godt garantere, at ikke engang den dygtigste kok kan frembringe noget, der er så finskåret. På så kort tid, som Mini Alligator kan. Med sine tætsiddende knive er den de nye hvidløgspresser. Og fordi hvidløgene bliver skåret og ikke presset, bliver smagen bedre og holder længere. Mini Alligator er lige så god til for eksempel chalotteløg, oliven, chilifrugt, radiser og nødder. Stainless Steel Chopper er Alligators eksklusive model i rustfrit stål. Og klarer selv de hårdeste grøntsager med stil. Oven i sin ekstra styrke og kvalitet er Stainless Steel Chopper udstyret med flere forskellige knivindsatser. Der er en standardopsætning til f.eks. fint hakket løg, samt en grovere til f.eks. pomfrits. Dens robuste og stabile konstruktion gør den yderst velegnet som redskab, også i professionelle kokkes køkkener. Nu kan man også få Stainless Steel Mini Alligator, som er en eksklusiv og elegant model til at finhakke hvidløg, chilifrugt, oliven, radiser og nødder. Til dig, som ønsker lidt ekstra.